Hey folkens, vidste I godt, at jeg havde mit helt eget merchandise? Der er simpelthen en link lige nede i beskrivelsen. Det er bare lige dernede, hvor jeg kigger. Altså kan I se, hvor jeg kigger lige nu? Der er simpelthen merchandise dernede. I kan også se det her. Lige her på skærmen, der står det. Der er simpelthen link til min merchandise hjemmeside. Og derudover så, ja, det her det er selvfølgelig en hastig reklame for mig selv. Det kan I se heroppe. I hvert fald, så er der en masse forskellige ting derinde. I kan se nogle af de forskellige ting, som der er derinde. Lige her. Det kommer lige her. Der er i hvert fald en masse fede ting. Altså prøv lige at se de der fede ting. Altså er de ikke fede? Er de ikke mega, mega cool? Alt det der, som der er lige der, det kunne i hvert fald være sindssygt fedt, hvis I har lyst til at hoppe ind og tjekke det ud. Så vil jeg blive mega, mega glad. Og ja, lad os så komme i gang med den her video. Først alt sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu mere Prank Wars her på kanalen. I dag så er det vist afsnit 7 eller sådan, eller deromkring i hvert fald. Og i dag så er det simpelthen planen, at vi skal have et kæmpe mødelokale på, hvad hedder det, Prank Wars. Altså i vores base, der bliver vi simpelthen nødt til at have et mødelokale. Derover så bliver jeg nødt til at have sådan fuldt netherite gear. Så det starter vi sådan lidt ud med, fordi vi bliver simpelthen nødt til at kunne følge lidt med. Altså vi bliver nødt til at have fuldt netherite gear. Vi har allerede skaffet en lille smule netherite, som I kan se nede i min hotbar. Men altså to tools, det er slet ikke nok. Vi skal have på hele vores gear, det vil sige hjelm. Vi skal have på leggingsne, og vi skal have på skoene. Og grunden til, at jeg ikke kan se chestplaten, det er fordi, at vi skal have light dress. Men dem skal vi simpelthen også have enchanted, så vi skal altså også have villagers i dag. Og derudover så skal jeg have det på min økse og på min skål. Så vi skal simpelthen have 6, nej, hvor mange netherite ting skal vi have? Er det 5? Ja, 5 netherite ingots mere skal vi simpelthen have. Og så skal vi altså have nogle villagers, så vi kan få enchanted med mending på vores light dress. Men inden vi lige begynder på den her video her, så kommer dagens subscriber, som altid lige på skærmen her. Hvis du godt kan tænke sig at poppe op og få et shout out og bedre en subscriber i næste video, så bare lige skynd dig ned og tryk på den røde abonner knap. Så skynd dig at gøre det, hvis du er ny. Det vil være sindssygt fedt at have dig med på kanalen i hvert fald, så bliver jeg mega, mega glad. Jeg tænker, det første vi gør, det er altså, at vi smutter ind i, jeg tænker lige, vi skal altså ind i en nether, fordi faktisk så har jeg faktisk allerede været sådan lidt i gang i nether, nether med ligesom at skaffe netherite ingot, men jeg tog det slet ikke nok, og jeg ved ikke, om jeg stadigvæk har lidt, jo, der er stadigvæk lidt scrap, men det er altså ikke så meget. Så det vi skal have, det er, at vi skal have 4, 8, 12, 16, 18, fordi vi har to i forvejen. Så vi skal have 18 netherites for at vi, eller hvad det hedder, ancient debris, der, dem skal vi have 18 af. 18 af de der ores der i hvert fald skal vi simpelthen have, for at vi kan få fuldt netherite. Så det løber vi simpelthen ind og skaffer. Og ja, det kan I simpelthen lige se en lille timelapse af. Can't find a time where I can tell ya what I feel now. Been biting my tongue for a while. The words just wanna come out. I'm too afraid to be rejected. It's all expected. Drenge og piger, så fik jeg simpelthen skaffet alt det netherite, som jeg simpelthen skulle bruge, sådan så at vi ligesom kunne, ja, så vi kan få fuld gear, og så vi kan få fuld, bare fuld netherite af det hele egentlig. Det er egentlig det, som jeg gik lidt efter, og det kan vi endelig få nu. Det tog mig sådan cirka en halv time. Jeg har lige set en timelapse af det, og det gik faktisk super, super godt, og nu er vi endelig færdige. Altså, man bliver sådan helt mør i hovedet efter at have minet uafbrudt i en halv time. Men vi er simpelthen tilbage, og endelig har vi simpelthen nok netherite til ligesom at kunne lave det, vi gerne vil. Så det, jeg tror, vi lige gør, det er, at vi lige smider alt det her hen, og jeg har godt nok efterhånden fyldt alle mine kister op og sådan noget. Den tager vi lige på os igen. Den her anvil, den kan komme herop. Og så skal vi altså lige hurtigt have fordelt det her ud på nogle forskellige oven her. Der kommer nogle stykker ind der og sådan der. Og bum. Okay, super. Er det nathud for eller det dag? Det er simpelthen dag. Og det som vi simpelthen skal nu, det er at vi altså skal over, og så skal vi altså finde nogle villagers. Så vi skal finde den village, der ligger aller tættest på. Og måden vi gør det på, det er altså ved at bruge vores elytras. Og jeg ved godt, jeg har sagt, at jeg ikke har tænkt mig op. Åh, hvad er det der? Åh, det er bare mig, der har kastet noget affald. Jeg ved godt, jeg har sagt, at jeg ikke vil bruge mine lighters, før jeg ligesom har mending og unbreaking tag på. Men det er sådan set sådan, at jeg ikke rigtig orker at løbe rundt og finde en village uden at have lighters. Så jeg tror bare, jeg lige laver nogle rockets, og så flyver vi bare en lille smule. Altså bare lige lidt, sådan, så vi lige kan finde en village. Jeg håber, der er en i nærheden. Det håber jeg virkelig. Fordi at vi skal nemlig bruge nogle villagers til, at vi kan trade med dem. Så ja, det er i hvert fald det, vi lige gør. Jeg tænker, vi lige...
Vi skal lige hurtigt over. Måske kan vi lige lave nogle rockets med noget gunpowder, vi har her. Men det kan også være, at vi slet ikke har noget gunpowder. Har vi gunpowder? Der er lidt der. Og der er noget sand. Det skal vi ikke bruge. Det kun, hvis vi laver TNT, og det kan vi ikke. Okay, lad os lige prøve at se. Kan vi gøre sådan der? Og så, vi skal lige lave det om til papir. Sådan der. Hvad laver jeg? Jeg kommer til at lave det om til sukker. Okay, totalt dumt det der. Sådan der. Og der. Så har vi simpelthen lidt rockets. Okay, det er fint nok. Vi nøjes bare lige hurtigt med det her. Vi skal jo ikke rigtig flyve så meget endnu. Det er først senere hen. Okay, er det her færdigt? Det er simpelthen færdigt. Drenge og piger, vi kan nu få fuldt netherite. Fuldt netherite set hernede. Og armor også. Så det er super, super nice. Lad os lige tage vores guld. Og lad os først lige lave ingots. Så laver vi. Bum. Oha. 5 styk. Er det nok? Vent, hvad? Har jeg misforstået? Det er nok. Okay, det er mig, der har skaffet for meget åbenbart. Og det ved jeg ikke lige hvorfor. Det var som om den sidste vein, jeg sådan fandt med netherite til allersidst, inden jeg lige ville stoppe. Jeg ville have 18 i alt, men så var der sådan 3 i 1, og så fik jeg 20. Så det var i hvert fald det, derfor vi har for mange. Men vi har altså 5 netherite ingots her, og dem kan vi altså lave op til. Nu skal vi se en der, og netherite. Bum. Og nu ved jeg godt, den her den er måske ikke så god igen, men prøv her, vi gør det alligevel. Vi gør det simpelthen alligevel der, og vi tager den og den. Og oh my god, det føles bare så godt at gøre det her. Det føles virkelig, virkelig sindssygt. Sådan der, fuld netherite, og den skal vi ikke rigtig bruge. Der skal vi nemlig have vores Elytras. Bum, sådan der. Det her, det er simpelthen det, som vi har gået og drømt om. Det er super lækkert. Og lad os lige prøve at se. Nu håber jeg ikke, at det går i stykker at bruge dem sådan lidt. Det håber jeg ikke, det gør. Lad os prøve at se. Er der nogen village i nærheden? Jeg tror lige, vi gør lige sådan der. Jeg ved ikke, om det virker inde på en server. Okay, indtil videre. Ej, der er et gul får heroppe. Okay, alright. Jeg håber lidt på, at den kan være sådan i nærheden den her vej. Fordi jeg vil gerne have en village, sådan, der er tæt på her. Sådan så vil lige... der er sådan lidt åbent spot her. Det kunne være, at der var en village lige her nærheden. Der er i hvert fald en witch hut derovre, så vi kan faktisk godt lave en witch farm. Der er noget åbent spot herovre. Please, vær en village. Der er måske en village her. Please, village. Jeg håber virkelig. Altså, det er altid, når man sådan leder efter noget, så finder man det ikke. Men jeg leder virkelig bare efter en village, der ligger sådan tæt på, så vi ikke skal transportere dem alt for langt. Der er et rigtig, rigtig stort åbent spot her. Der må der næsten være en village. Er der ikke det? Er der ikke lige en village her? Come on. Ingen village. Really? Er det seriøst? Hvad med herovre? Lidt længere. Der er en portal derovre, spottet er lige ude til venstre. Men ingen village. Ej. Helt ærligt. Så må vi lige... Okay, skal vi flyve længere den her vej, eller skal vi prøve en af de andre veje? Det her er altså også lidt farligt. Det går altså hurtigt i stykker, dem her. Der kan godt være en village inde i dem her. Det eneste, vi skal bruge, det er jo villagers. Vi er sådan lidt ligeglade med, hvor lille eller hvor stor villagen er. Og hvordan den ser ud. Hvilken type det sådan er. Så det er lidt lige meget, om det er inde i sådan en her. Wow! Okay, nøjeren. Det gik ikke i stykker. Nej, godt nok. Okay, stadigvæk et stort åbent spot her, hvor vi ikke har været. Der er en village! Okay, godt nok. Så vi har simpelthen en village. Vi skal lige gemme koordinaterne, fordi så kan vi nemlig tage dig over igen med, i nether. Det er der, hvor jeg gerne vil hen. Så jeg vil gerne lige lave en vej i nether herover til. Okay, så vi tager koordinaterne sådan der, og så tager vi screenshot. Yes, godt nok. Det er ved minus 918 og plus 2100. Godt, det husker vi. Så skal vi bare hjem af igen. Og det kommer altså til at gå lidt i stykker. Det er sådan set okay. Vi skal egentlig bare have nogle villagers herover nu. Så nu flyver jeg opad, og så flyver vi altså hjem af. Jeg håber lidt, det er lige herovre. Er det ikke det? Koordinater. Jo, okay, så det er 1000 blocks. Og 1000 blocks, det svarer til 120 blocks eller sådan noget inde i nether. Så det er ikke så meget, vi skal transportere dem. Det er 2 stacks rails, vi skal bruge for at kunne transportere de her villagers. Og det er heldigvis ikke sådan mega langt væk. Altså, det kunne have været værre. Det kunne det virkelig. Så nu flyver vi tilbage, og så laver vi lige en sti til dem inde i nether. Og så kan vi altså transportere dem hjem igen. Det her, det gør ikke et stykke, vel? Nej, det er sådan, altså, vi har snart brugt halvdelen. Men det er worth it, fordi vi skal altså bruge mending. Vi skal bruge unbreaking, og det er den her vej, vi bor, ikke? Jo, vi bor lige her. Okay, så 1000 blocks væk, det burde vi godt kunne overleve. Okay, vi ramte lige 250 blocks forbi med koordinaterne. Men altså, vi er i hvert fald kommet igennem en portal nu. Og inde i nether er der altså cirka 100 blocks mellemrum. Men vent, vi ramte lidt forbi, det er ikke så godt. Derfor så må vi altså lige hurtigt bide et sur æble og bare køre den ligesom derfra villagen og herover til. Så det må vi altså lige prøve på. Vi starter i hvert fald lige med at finde 2 villagers, tænker jeg. Vi har i hvert fald fundet villagen, det er ikke fordi det er så langt væk. Altså klippen er der, I kan lige spotte den, og villagen er der. Så vi skal bare lige hurtigt have
have villagersne derover, så kommer de altså ind til Nether. Sådan der, folkens, vi har nu fanget nogle villagers, og vi skal sådan set bare have dem transporteret over til portalen nu. Så ja, vi laver sådan en lang sti, og det er derover. Ja, så vi kører derover af. Okay, folkens, nu kan det simpelthen ikke gå galt. Altså, vi får ham herned, og her har vi portalen, og det gik lidt galt der, men det er fair nok. Vi skal måske lige gøre sådan her til, når den næste den kommer. Og han mistede lidt liv, men forhåbentlig så burde det virke. Vi skal også lige gøre klar til, at vi kan sådan modtage ham. Vi har også en anden villager, han skal selvfølgelig også igennem, men nu tror jeg lige, vi starter med ham her. Sådan der, folkens. Det kan simpelthen ikke gå galt nu. Altså, han lander herinde, der er rails gjort klar til ham, og vi skal egentlig bare skubbe ham igennem. Og ja, det skal vi nok få klaret, det her. Det håber jeg i hvert fald. Jeg hader sådan her. Det er virkelig det værste, fordi det kan gå så galt. Okay, han står lidt rundt. Skal vi bare starte med ham? Det kunne godt være, at vi lige skulle det. Jeg tror, vi starter med ham. Okay, er vi klar? Ind her. Og 3, 2, 1. Yes, han røg igennem, og det gjorde minecarten altså også. Og forhåbentlig så spawner han det rigtige sted. Jeg håber ikke, han spawner ind i væggen. Godt så, han spawner der, fik jeg minecarten. Jeg fik minecarten. Vi skubber ham over. Nu skal du ikke falde igennem igen. Vi skubber ham derover. Og ja, hvor blev min minecart? Okay, det var ikke lige helt planlagt det der. Vi hopper lige tilbage. Vi skal lige have ham til at komme ind i minecarten. Hvor min minecart? Den er der. Okay, weird. Det vidste jeg ikke kunne lade sig gøre. Men fair nok, vi må lige prøve igen. Sådan der, den røg igennem igen. Ej, jeg hader sådan noget her. Det er virkelig nederen. Okay, der. Og så skal vi lige prøve at se her. Hvis vi nu gør... hvad hvis vi gør noget andet? Vent lidt. Hvad hvis vi tager og hopper herop, tager den der, og så skubber den ind til ham. Sådan der. Godt nok. Så må vi bare ikke få ham sådan til at hoppe ud af den her, for nu skal vi skubbe ham herover. Og whoopty! Sådan! Det var den første villager i hvert fald. Ham lader vi altså bare lige stå der, tror jeg. Jeg tror ikke, der er nogen, der sådan angriber ham eller noget. Vi kan starte med måske lige at... vi skal ikke køre ham over i lavaen. Det skal vi heller ikke. For en god ordens skyld, så gør vi lige... ja, bare sådan der. Og så kører han derover, ikke? Sådan der. Bum. Ja, perfekt. Han står der. Vi skal simpelthen have den anden villager ind nu. Og den anden villager har vi altså lige herover. Vi skal bare lige have skubbet ham over til portalen. Han er åbenbart stadigvæk en farmer. Det ved jeg ikke lige, hvorfor han er. Men det er fair nok. Han er i hvert fald rigtig langt væk hjemmefra. Så ja, han burde ikke være en farmer meget længere, tror jeg. Men i hvert fald, så skal vi altså lige hurtigt have ham over i portalen. Nej, det forkerte vej. Det forkerte vej. Stop. No. Sådan der. Okay, jeg hader virkelig sådan noget her. Det er virkelig det værste, men altså, må ikke, at det også går sådan nogenlunde, ligesom den anden villager med ham her. Det håber jeg lidt. Okay, han er faldet hernede nu. Jeg tror, vi lige rydder op her, inden vi får ham ind igennem. Så ja, vi tager lige hurtigt de her rails med os, og så burde det blive rimelig nemt at gøre det her. Det håber jeg virkelig. Okay, boys and girls, moment of truth. 3, 2, 1, bum! Ja, han røg igennem. Godt, så skal vi bare have minecarten, og så skal vi altså bare lige... jeg håber ikke, han spawner et dumt sted. Hvor er han? Han er der. Jeg har minecarten. Perfekt. Så skal vi have ham derover. Vi kunne faktisk bare godt tage ham her, og så... Ja, virker den? Nej. Okay. Hvorfor virker det ikke? Det var da totalt under det der. Måske vi lige skulle smadre den her. Det kan man ikke, kan man? Nej. Nej. Jeg vidste bare, han ville... Jeg tænkte, hvis vi skubber ham derind, så kryger han igennem Nether igen. Det er bare... okay. Det her, det bliver vi altså nødt til lige at få orden. Okay, han kom endelig igennem igen. Heldigvis. Jeg aner ikke lige, hvordan, men han er i hvert fald igennem. Okay, og nu skal du bare derover. Ja, og... Okay, jeg vil gerne lige smadre den her. Portalen, den skal søges dø nu. Den skal væk. Sådan der. Super. Jeg mistede en obsidian. Det er helt fint. Jeg har fået det, jeg skal bruge. Okay, nu skal vi bare have ham igennem her. Og han skal helst ikke dø. Lad os lige prøve at få ham herover. Sådan der. Ja, det virker. Thank god, man. Okay, det var også på tide. Han kommer derover, og nu skal vi egentlig bare have dem begge to hjem. Sådan der er sted med jer. Og lige om lidt, så burde de meget gerne være hjemme i min base. Forhåbentlig. Lad os prøve at se, om ikke de kommer ordentligt hjem. Jeg håber seriøst ikke. Hvis en af dem dør nu, ikke? Jeg vil lægge mig ned og græde. Det vil jeg virkelig. Jeg føler virkelig bare, at jeg har også brugt en halv time på det. Ja, okay. Jeg har brugt lang tid på det, føler jeg. Det giver også god mening, når jeg har brugt en halv time på det her. Nej. Okay, der sker ikke noget, hvis han kommer tilbage, vel? Nej, det gør der ikke. Okay, vi starter bare lige med den ene, så. Det tror jeg, vi bliver nødt til. Okay, det var den ene. Nu tager vi den anden. Okay, folkens, jeg har forberedt en lille smule på, at de skulle komme herind. Jeg har gjort sådan, altså, jeg har lukket ind for selve min base. Jeg har gjort sådan, at der er en vej hele vejen ned til et lille sted, hvor jeg faktisk godt kunne tænke mig, at de var. Så det er sådan lidt det, jeg har gjort. Så I kan se, jeg har lige forberedt lidt her. Det her, hvor jeg gerne vil sådan have min villager breeder. Jeg kommer ikke til at skulle få mending og sådan noget lige med det samme, selvom jeg virkelig har brug for det. Så prøv lige at se den her pickaxe her. Den er lige ved at gå i stykker. Det eneste, jeg skal bruge for, ligesom at jeg kan repair den, det er mending. Og ellers kan jeg ikke rigtig repair den. Jeg tror ikke, man kan repair den på andre måder. Jeg er ikke helt sikker. Ellers skal vi måske bruge netherite ingots eller sådan noget. Men det har jeg altså ikke sådan lige i
sende og skaffe igen, fordi det overgår jeg ikke. Så jeg tror bare, vi lader være med at bruge den så meget, og så ja, så skal vi bare lige have vores villagers herind. Så nu håber jeg simpelthen ikke på, at det her det går galt. Det håber jeg virkelig ikke. Jeg håber på, at det her det bare går mega nemt, og der ikke kommer til at være nogen fejl her. Så det vi gør, det er, at vi lige... nu skal jeg lige tænke mig om. Vi gør det, at der kommer... vi skal lige hurtigt have sådan her, måske. Sådan, at vi kan lukke af. Så allerførst, så tager vi den første. Og de ser godt nok lidt farlige ud. Kan du lige forsvinde her? Jeg ved godt, din familie går rundt derovre. Men prøv her, vi har altså ikke lige brug for dig lige nu. Vi tager ham her først. Er han stadig... han er faktisk ingen farmer mere. Okay, vi tager ham her først. Og forhåbentlig går det altså ikke galt, det her. Jeg hader seriøst det her overalt på jorden. Men forhåbentlig går det ikke galt. Okay, sådan der. Så blokker jeg af. Der. Og... han skal stå lige med den, og... hov, forkert blok. Sætter den lige igen. Okay, ram der. Ja, han røg igennem. Godt, ham tager vi altså lige først. Fordi at han er sådan lidt, altså... ja, vi tager en af gangen, så er der sådan lidt mere styr på det i hvert fald. Lad os prøve at se, hvor spawner han henne. Han er der. Han skal lige over på den anden side. Sådan der, og... der, og... nej, hvorfor... ej! Nej. Jeg havde ikke tænkt over... jeg skulle ikke lukke... ej, hvorfor har jeg ikke lukket af? Hvor alverden blev han nu af? Hvor er han henne? Villager? Hallo? Jeg kan altså høre ham. Jeg kunne høre... er han gået op til mit... er han seriøst gået herop? Det var lige præcis det, der ikke skulle ske. Jeg synes, jeg kan høre ham. Yes, sir. Okay, han er simpelthen herop. Og han er i gang med... han bruger den der! Han er blevet en... han er blevet en toolsmith nu. Okay. Wow. Jamen, super. Lad os lige få... skal vi lige gøre sådan der? Og du hopper lige derned. Der og... sådan der. Godt. Så er han i hvert fald fanget her. Og så kan vi altså lige få ham ud. Måske bare lige smadre den der. Kør ham ud her måske. Og... ikke lige planen det der, men ja, sådan der. Og så kan vi bare lige få den til at gå herover, tror jeg. Det er bare lige det, vi gør. Altså, det her, det er den midlertidige løsning. Og så må vi altså lige, det skulle vi altså have tænkt over. Det var måske ikke så smart. Men altså, vi fangede ham heldigvis ret hurtigt. Og nu får vi ham altså over til sit nye hjem, som er hans breedersted. Og det burde meget gerne virke, det her. Lad os prøve at se, han kører ind igennem der. Ja, perfekt. Og falder ned her. Jeg tror bare, vi lader ham være i hans minecart, indtil vi er 100% klar til at unleash ham, tror jeg. Måske skal vi lige have noget lys herinde, det tænker jeg faktisk lidt på. Men altså, lad os hente ham den anden villager og sætte noget lys ind i breederen. Alright, villager nummer 2, vi lukker af der. Vi smadrer den her, og han røg igennem. Okay, så langt så godt. Han er altså igennem nu. Nu skal han bare ikke ryge ind i Nether igen. Så vi får vores minecart. Villageren er der. Skubber ham herover. Den vej, kom så. Og ikke ryge ind igen. Ja! Det virkede! Smadre den! Jeg tror, det virkede, drenge og piger. Jeg tror, det gik sådan mega nemt, det her. Hvorfor er det, der sker det der, når han kommer herud? Er det, fordi han bliver til et eller andet profession? Eller hvad sker der lige? Er han hernede? Han er ikke blevet til en eller anden profession. Men ham den anden har altså også fået fjernet sin profession. Okay, jeg gør det, at vi lige lader den der være. Og så skal vi have noget lys. Og så skal vi måske lige have en ladder, så vi kan komme op og ned. Men de ikke kan komme op og ned, hvis det ikke er mening. Og så har vi faktisk en villager breeder. Det er rimelig nice, det her. Det er faktisk det, som jeg har gået og arbejdet på den sidste time. Så super fedt. Der. Og det er sådan lidt ligegyldigt. Sådan der. Og så kan vi altså også fjerne det her igen. Vi skal altså ikke have flere villagers. Vi sætter den her der igen. Og alt er, som det plejer at være. Er vi enige? Ja, sådan nogenlunde i hvert fald. Og udenfra, så ser det altså også okay ud. Okay, og jeg tror lige, det begynder at regne. Okay, vi skal have noget lys. Lad os se. Torches. Der er nogle torches. Har vi ikke lige nogle torches? Kan vi ikke lige... seriøst, har vi... var der? Der var nogle torches der. Så skal vi bruge en ladder. Og så har vi faktisk en village breeder. Skal vi lige tage nogle kartofler med, hvis vi har det? Jeg tror, at... var der nogen, der havde lavet kartofler? Nej, der er ikke nogen, der har lavet en kartoffelfarm. Kan man give dem weed? For at de breeder? Nej, det skal være kartoffel og sådan noget. Skal det ikke det? Jamen, så skal vi altså have lavet en kartoffelfarm. Men heldigvis så går det sådan rimelig hurtigt, fordi vi har en masse bone meal fra vores mobfarm. Så det er ikke rigtigt, fordi noget... altså, det er ikke noget, vi skal gå og vente mega længe på, heldigvis. Der, og der er nogle guldrødder der. Ved I hvad? Så laver vi altså lige hurtigt den her weed farm om til en guldrødsfarm. Okay, doki, og vi har lidt guldrødder her. Lad os prøve lige at få breedet. Du får lidt der, og du får lidt der. Og forhåbentlig så samler de dem op. Lad os prøve at se. Og samler de op. Ja, og så please breed. Please, sig det virker. Okay, jeg må ikke kigge på dem, eller det er et eller andet med, at jeg ikke må kigge på den. Jeg ved ikke, om de har lyst til at breed. Kom nu. Bleed. Please. Bare breed lidt. Bare lige lidt, måske. Jeg ved ikke, om der skal være mørkt eller et eller andet der. Om de skal have en dør. Jeg kan også fjerne det der, men prøv her. Så kan vi altid lige tjekke ind her om lidt, om de har breedet. Jeg ved ikke, om der er andre ting, der skal sådan gøres, for at de gider at breede. Jeg tror måske, det er noget med, at de skal have privatliv. Og så skal de have senge. Og så ved jeg ikke, om de skal have mere. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg har faktisk fuldstændig glemt det. Hvordan man breeder villagers. Har de breedet endnu?
Okay, sorry jeg forstyrrer. Hvad havde jeg tænkt mig? Jeg vil gerne give dem lidt privatliv. Jeg tror vi skal have lavet en dør til dem. Og ellers så ved jeg ikke helt hvad vi skal gøre. I don't know. Jeg ved ikke om de skal have andet. Det tror jeg ikke. Jeg er ret sikker på at de ikke skal. Har vi mere bone meal? Det kunne være vi skulle give dem lidt mere. Det kunne faktisk godt være at de skulle have lidt flere gulerødder, før de gider. Men vi har bare ikke rigtig noget bone meal lige her. Har vi det? Oh, der er lidt der. Okay, vi kan lige tage det der, lave om. Og hvad var det? Jeg vil også have en dør. Har vi ikke lige en ekstra dør? Come on, vi skal bare lige have en ekstra dør. Jeg ved jeg har en. Altså jeg har placeret en, så må ikke jeg lige har en ekstra. Okay, ved I hvad? Whatever. Vi laver en ny. Vi laver en dør der. Og så skal vi have gjort sådan at de ikke bliver forstyrret. Så ja, det gør vi lige. Okay, drenge og piger, vi har nogle flere gulerødder her. Vi har 49 nu, og vi prøver lige at kaste dem ud til dem der. Der går lidt der. Og jeg ved altså ikke om det er nok, om det er nok til at breede. Lad os prøve at kaste lidt flere. Sådan der. Og der, ja, og I får altså også lige dem der. Og det burde altså være nok, tror jeg. Nu, jeg har også sat noget glas, by the way, så vi lige kan se, om de rent faktisk går i gang. Prøv at se, de trader til hinanden nu. Det er en god idé. Det er en rigtig god idé. Lad os prøve at se. Og ja, er de glade for hinanden? De er glade for hinanden. Kommer der en baby? Kommer der en baby? Ja! Please! Virker den? Jeg ved ikke, om den virker. Hallo? Hallo? Virker den? Sker der noget? Hallo? Jeg ved godt, man burde ikke kigge. Oh. Der kom en baby, godt, min villager breeder, den virker perfekt. Jamen i hvert fald så altså jeg har simpelthen brugt halvanden, snart to timer på at optage den her video. Så jeg tror altså at vi må gemme det her mødelokale til næste afsnit. Og det her med ligesom at få mending og alt sådan noget der. Fordi nu har vi ligesom fået en villager breeder op at køre, og vi har fået fuldt netherite gear. Så jeg tror simpelthen at det var alt for den her video her. I hvert fald så vil jeg sige tusind tak fordi I har set med på den her video her. Hvis I er nyt, og hvis I gerne vil se mere inden for Prank Wars serveren af, så vil jeg gerne kæmpe stort like på den her video her. Og hvis I altså er ny på kanalen, så skynd jer også ned og abonner. Det vil være sindssygt fedt at have med. Og så må I selvfølgelig også gerne skrive i kommentarfeltet, hvad for nogle pranks vi skal lave på nogle af de andre medlemmer, fordi vi har også en masse andre medlemmer. Vi har også et team og sådan noget der, så selvfølgelig skal vi snart til at lave nogle flere pranks ind på serveren. Så skriv ned i kommentarfeltet, hvad I synes vi skal lave pranks næste gang. Og ja, så ses vi bare i næste video. Hej hej!